Vi har valgt novellen William fra novellesamlingen Radiator, der er skrevet af Jan Sonnergaard og blev udgivet i 1997. Der i novellen, som består af indre og ydre synsvinkel. Det kan ses ved, at den indre synsvinkel er, når vi får jegets tanker, og det ydre er, når vi får handlingerne eller samtalen gengivet. Fortælleren er personbundet, vi følger kun jeget. Jeget er en utroværdig fortæller, da det kun er jegets synspunkter og tanker, vi følger. Så vi har en jeg-fortæller. Nej, førstepersonsfortæller. Vi har en beskrivende og scenisk fremstilling. Den beskrivende del ses i at handlingen standses, og vi får detaljerede oplysninger om personerne. Tiden sættes i stå, og et eksempel kan ses på side 11 i første afsnit. Den sceniske fremstilling ses, når vi zoomer ind på begivenhederne, der strækker sig over kort tid. Tale, handling og tankerne gengives, og det kan så ses på side 12 midt på siden. Teksten den er opdelt i flere forskellige afsnit. Vi starter med at have en introduktion af parrets forhold. Så kommer der noget med omkring byen i København. For eksempel, at de ikke vil møde nogen, de kender. Men for eksempel, at de kommer til at møde William senere hen. Så kommer der afsnit omkring ferie. Så kommer mødet med William, og herefter samtale med William, som også vil fortælle en historie, som er et nyt afsnit. Og så får vi en introduktion til historien. Og så kommer historien om William, der altid blev banket. Og så til sidst, hvor han så indrømmer, at det er ham selv, der er William. Ja. Ja. Så kommer der også et sted, hvor det er, at han reflekterer, som der så får bæret til at flyde over. Og så er William barnet i vinduet, som jeg også sagde før til helt sidst. Så forstår personerne så, hvem William er. Og så går Ulla amok, og William indrømmer så, hvem han er. Så har vi også den indre kompassion, som starter i en medias res. Altså vi får ikke nogen form for introduktion overhovedet. Og selve novellen forløber i kronologisk orden, men med flashbacks. Selve Williams historie er et stort flashback. Og så har vi brugt berettermodellen til novellen, hvor vi starter med et anslag, som er en lille kort form. Så kommer der derefter en præsentation af, hvem vi har med at gøre. Anslaget det starter så på første afsnit på side 9. Og præsentationen det er fra side 9 anden afsnit. Og så får vi en uddybning af hele forhold mellem Jarl og Ulla, som er på side 11. Og Point of No Return, det er da William han begynder at fortælle hende sin historie. Og konfliktoptrapningen, det er da Ulla hun bliver sur, altså da Ulla lige pludselig kunne genkende, hvem det her egentlig var. Og klimaks det er, når Ulla smider drinksen i hovedet på William. Og udtroning, det er så, når William han råber efter Ulla. Personerne i teksten, som vi har, det er fortælleren Jarl og Ulla og William. Jarl og Ullas forhold, det er sådan, at det må ikke blive for kedeligt. Der skal hele tiden være et eller andet, der skal hele tiden være gang i det. For eksempel på side 13, hvor han bestiller en 4-dobbelt cognac for at drille Ulla. Men Ulla, hun siger selv, at hun kunne have været ham utro. Hun er lidt usikker i sit forhold. Det kan man se på side 10, hvor der står, at det i princippet kunne være hvem som helst, der hun måske tror, eller jeg tror, at hun er gravid. Jeg forkæler hende meget, og han elsker hende rigtig højt. Han tror også, at hun elsker ham, men hun elsker ham. Og William bryder hun særligt sig ikke om. Det kan man se på side 12, hvor da William kommer og siger til dem, må jeg gerne sidde her, så rykker hun sin stol tilbage. Og så kan jeg se her, at okay, hun bryder sig ikke om William.
Jeget er som en forælder for Ulla, som tider på portrætten kan man se, hvor han siger, jeg var bange for, at hun ville lave endnu et pinligt optrin, så han sørger hele tiden for, at hun skal opføre sig ordentligt og pænt. Jeget tager også hele tiden hensyn til Ulla, de har sådan en indbyrdes magtkamp, for eksempel inden for mobberi, som vender tilbage til dengang de var yngre. Og selvfølgelig holder han naturligvis med hende. Og forholdet mellem Ulla og William er, at William har kendt Ulla og jeget siden skoletiden. Og da William kommer og vil sidde med dem i en restaurant, så først nedstiger han på Ulla, sådan, hvor han viser lidt had til hende. I starten bliver han kaldt for anonym, men samtidig også ubehageligt bekendt. Det kender han måske fra før. William gør Ulla usikker, hvor han prøver at undgå en situation. Og William virker også misundelig på parret, fordi da han så kommer hen til parret, siger han til dem, at jeg synes, I ser så meget lykkelige ud, så jeg gad godt komme ind her og snakke med jer. Og det viser sig også, at han har følelser for Ulla, da han bliver ked af det, da Ulla siger, at han skal gå sin vej. Og Ulla føler også en ubehag ved hans tilstedeværelse. Og Ulla er den eneste, som William nogensinde har haft tillid til, da han var ung, da de gik i skole sammen. Men hun stikker ham i ryggen. Og de ting, William retter på, er skrøbelige ting, ligesom ham selv. Historien, der er noget, der er sket i virkeligheden. Efter William fortæller historien om sig selv i skoletiden, bliver Ulla rasende på ham og kaster kaffen i hovedet på ham. Og William ligner en, der aldrig har levet med plastikansigt, står der. Og det var pinligt, da jeget havde regnet ud, hvad det drejede sig om, efter han fandt ud af, hvem William var i virkeligheden. Vi har valgt at lave en perspektivering til en anden novelle i novellesamlingen Radiator. Og det er novellen Historie om en ung mand, der tvinges ind i et klædeskab, fordi et ubehageligt væsen bryder ind i hans kærlighedsliv på de mest umulige og ubelejlige tidspunkter. Her er der også tale om et forhold, hvor der er en tredje person, der egentlig kommer ind i forholdet, hvor der er det William, der kommer ind mellem de to par til sidst i handlingen, mens den her anden novelle, der er det læreren, der er en tredje person i forholdet. Ja. Så har vi også lavet en perspektivering til samtiden. Det typiske for 1990'ernes litteratur, det var, at de var samfundskritiske, med sådan et snært af sådan det fantasifulde. Det er det meget realistiske historie, der er på spil, men samtidig er der sådan en grænse til, at det går over i det mere fantasifulde. Der er meget det her med, at Gud er død, og mennesket selv må finde mening med livet. Hvilket også måske kan ses i den her novelle i parforholdet mellem William og hovedpersonen og Ulla. Det er meget med sansninger og seksualiteten, litteraturen har noget med at gøre, og det kan også ses på parforholdet igen. Så har vi også valgt at perspektivere den til Helles rester, fordi der i både William og den anden novelle, vi valgte at perspektivere til, er noget, som ligger under overfladen, og noget man sådan fra fortiden, som stadig ikke er sådan blevet afgjort, eller der er kommet en closure på. Og hvis man sådan skal kigge på hele novellesamlingen, så er det typisk mænd, der er i fokus, eller som er jeg-fortælleren, og som har et mere eller mindre dårligt forhold til samfundet, som enten ses igennem deres parforhold, eller andre forhold i tekst eller i novellerne. Det er meget hverdagsting, med sådan igen nogle lidt urealistiske væsener, som bryder den her realisme. Ja.